Tesla anbefaler, at man vasker sin bil i hånden, og det gør de fleste bilproducenter faktisk. Og det er selvfølgelig for at undgå ridser fra de her maskiner i vaskehallen. Nogle bruger så et system med flere spande og mikrofiberklude og alt muligt, når de skal vaske bilen. Men da jeg så, at man kunne få noget, der hedder børstefri vask, så skulle det selvfølgelig afprøves, og det handler denne her video om. Det første års tid, jeg har haft bilen, har jeg vasket den udelukkende i hånden, og efter alle kunstens regler med rene spande, mikrofiberklude og det hele. Og alligevel, som man kan se på de her billeder, så er der kommet nogle bitte små mikroskopiske ridser overalt på lakken. Så det kan simpelthen ikke undgås, hvis man tørrer bilen med noget som helst. For at kunne vaske bilen helt uden at røre ved den, der skal du have en højtryksrenser med en såkaldt skumlanse til. Jeg bruger den her sæbe fra Exo, der hedder Børstefri Bilvask. Den kan du få i Bauhaus og i Bilka blandt andet. Herefter bruger jeg en mikrofiberklud, men det er altså ikke til at tørre bilen over, det er kun til at tørre vandet af indvendigt. Det sidste jeg bruger, det er sådan nogle klude til at tørre betræk og instrumentbordet af med. Hvilke produkter eller hvilke mærker bruger du? Det må du meget gerne skrive i en kommentar på videoen, så kan vi få samlet lidt sammen, hvad der er godt og hvad der virker. Netop bilvask og bilpleje er noget, der virkelig deler vandene. Nogle kører bare deres bil i vaskehallen, og andre står søndag efter søndag og vasker bilen med alle mulige plejeprodukter. Nogle de pakker deres bil ind i en folie for at beskytte lakken, og andre får keramisk coated og alt muligt andet deres bil for at passe på den. Jeg har ikke gjort noget som helst ved min lak, andet end bare vasket den i hånden. Vi starter med at skylle bilen over i rent vand. Men stop! Din højtryksrenser er beregnet til at skrælle belægningen af fliser, og derfor så skal du altså ikke have den for tæt på bilen, medmindre du har købt en særlig dyse, der er skånsom mod biler. Men sådan en har jeg ikke, så jeg holder behørig afstand fra lakken. Jeg starter med at vaske bilen oppefra og ned. Det er vigtigt, at man får vand på alle steder, og at man får skyllet så meget skidt af som muligt. Især her på bunden af dørene, hvor der kan samles rigtig meget skidt. Sørg også for at komme ind i panelkasser og bag stænklapper og andre steder, hvor der kan sætte sig skidt. Herefter skal vi have blandet sæben til skumlansen. Bag på beholderen til den børstefri bilvask kan du se blandingsforholdet. Og så er vi klar til at sæbe bilen ind. Skru den specielle skumdyse på sæbebeholderen. Og sæt den på højtryksrenseren i stedet for den almindelige dyse. På nogen kan man justere, hvor meget den skal give, og det finder man ud af efterhånden, så man har prøvet det et par gange. Herefter skal bilen dækkes med et godt lag af det her sæbeskum, og skummet skal sidde i 5 minutter mindst, sådan så at det virkelig kan løsne alt skidt og snavs fra lakken. Hvis du som mig har gummimotter i bilen i stedet for stofmotter, ja, så kan du passende bruge de 5 minutter på også lige at få dem sæbet ind og skyllet af. Når de 5 minutter er gået, så skal du have skyllet sæben af, og det er vigtigt, at du får skyllet alt sæben af. Der må ikke sidde noget tilbage på bilen, da det vil efterlade spor, som kan ses bagefter. Det er i øvrigt vigtigt, at man ikke vasker bil i solskinsvejr. Det skal være overskyet, eller bilen skal stå i skygge, da solen alt for hurtigt brænder sæbe og vandet af, og det vil tørre ind og give skjolder på bilen. Med denne her sæbe behøves man faktisk ikke at tørre bilen af bagefter. Der bliver ikke nogen kalkpletter at se. Men hvis man gerne vil have en helt skinnende flot finish, skal man selvfølgelig tørre bilen af bagefter, men så har man også rørt ved bilen, og der kan dannes små ridser.
Jeg har nu prøvet det et par gange, og det giver faktisk et rigtig pænt resultat, og jeg synes faktisk, at bilen holder sig pænt længe, i betragtning af, at man overhovedet ikke har tørret på bilen på nogen måde, hverken med svamp eller klud. Inden vi kommer til aftørringen af vandet indvendigt i bilen, ja, så vil jeg lige tørre min Tesla-kode af på dig. Det er sådan, at hvis du bestiller en Tesla med min henvisningskode, der er et link i videobeskrivelsen, så får vi begge 1.500 km gratis opladning på Teslas Supercharger-netværk. Specielt når man bruger en højtryksrenser, trænger der vand ind alle vegne, og det skal man lige have tørret af, så man ikke får fugt i bilen. Det er de samme steder, hvor vinden også får ført skidt og støv ind, så det er en god idé lige at få tørret af, så bilen holder sig pæn. Det er også vigtigt lige at få åbnet bagklappen og tørret af her. Der sidder en masse vand, og som du kan se, er der også en masse vand, der løber af. Og det skal selvfølgelig tørres op, så der ikke trænger fugt ned i lygter eller andre steder, hvor det i værste fald kan sidde og ruste. Jeg trykker ikke hårdt på kluden på nogen måde. Det er bare en helt let aftørring af det værste vand. Og det er selvfølgelig for ikke at ridse for meget. Og kluden bliver også smidt ud efter brug, og så bruger jeg en ny klud næste gang. Det er særlig vigtigt, at gummilisten under bagruden bliver rengjort. Der må ikke være noget skidt i den, da det er den, der skal forhindre vand på bagruden i at løbe ned i bagagerummet. Husk også at få tørret skidt og snavs af inde i hullet ved dørhåndtaget. Især om vinteren er det vigtigt at få vand og fugt ud, så de ikke fryser til. I det forreste bagagerum kan der også trænge vand ind, så det skal også tørres af. Nogle gange vil du faktisk opleve, at bilen automatisk starter airconditionanlægget for at affugte bilen, fordi den netop kan måle, at der er kommet fugt ind. Jeg har støvsuget bilen, inden at jeg vaskede den, og modderne er nu tørre, og jeg kan lægge dem i. Til sidst bruger jeg de her indgangs wipes til at tørre alle plastiklister af for mærker efter sko. Jeg tørrer sæderne over med dem, og jeg tørrer også instrumentbordet af. Og så er bilen helt ny og klar og flot. Husk at synes godt om videoen. Husk at abonnere på min kanal. Tryk på klokken og vælg alle, så får du besked næste gang jeg uploader en video. Og du må meget gerne skrive en kommentar, hvis du gerne vil se andre produkter eller en mere detaljeret gennemgang af rengøringen af bilen indvendigt. Tak fordi du så med.